Der var engang en sommerdag for længe siden, hvor hvedemarkerne stod gyldne, havren grøn og høet var rejst i stakke på engene. Omringet af skove og søer stod en pragtfuld gammel herregård. Denne sommer var skrabbebladene vokset så store, at de næsten skjulte synet af vandet. I skrabbebladenes skjul lå en andemor på sin rede, i sikkerhed fra væsler og den listige ræv. Hun sad på sine æg og var begyndt at kede sig, for de tog deres tid om at udklækkes. Endelig mærkede hun en knagen og lette dask, og små revner begyndte at vise sig på de glatte skaller. Vupti! Med et smæld og et pip-pip kom en mængde gyldne ællinger til syne. Deres mor udstødte et henrøbt rap, i det hun talte hvert duende gyldent hoved. Men vent, det største æg i reden, hendes hemmelige stolthed, lå der endnu. Aldrig før havde hun lagt sådan et enormt og pragtfuldt æg. Hvor længe skulle det vare endnu? Pludselig var der et let dask, en knagen og et lille smæld. Ællingerne og deres mor ventede i spænding på, at deres sidste lillebror eller søster skulle dukke op. Men de rappede i afsky ved synet af den lille ælling, der kom til syne. For han var stor og grå og grim. Han havde enorme fødder og et kæmpe næb og lignede slet ikke sine brødre og søstre. Næste dag var det et dejligt vejr, og ællingerne skulle på deres første svømmetur. Den ene ælling plumpede ud i vandet efter den anden, og de flød afsted i en gylden række. Selv den store, grå ælling kunne svømme. På trods af hans klodsede størrelse, holdt han sig rank og yndefuld. Andemor rappede henrygt. Se, hvor dejligt. Han bruger sine store fødder. Det er nu alligevel min egen søn. Hold jer nu tæt til mig og tag jer i agt for katten. Anne-familien valgte nu ind i Anne-gården. Synet af den store grå ælling vagte straks røre. Hvor underlig han ser ud, sagde de andre ænder. Se hans store fødder og hans mattegrå fjer. Ham vil vi ikke have i vores gård. Og en smuk andbrik fløj over og bed ham i nakken. Lad ham være, han gør jo ingen fortræd, rappede Anne-mor. Han er for stor og underlig, svarede den smukke andbrik. Og derfor fortjener han en omgang klø. En gammel gråand kiggede ned over sit næb på Anne-morens kul. Dine andre børn er kønne, sagde hun. Undtagen ham der. Han har en forkert fasong. Er det en skam, at du ikke kan udklække ham igen? Anne-mor var bedrøvet. Hun vidste godt, at han var stor, grå og grim. Men han var stadig hendes lille ælling. Ak, livet blev kun værre for den stakkels grimme ælling. Hver dag blev han bidt, puffet og drillet af ænderne, og endda også af kyllingerne. Han er for stor, han er for grim, klukkede de. Kalkunhanen var den værste. Han pustede sig op som et skib for fulde sejl og pludrede og pludrede efter ham, indtil han var helt rød i hovedet. Så en dag kunne den stakkels grimme ælling ikke klare mere. Han løb hjemmefra, langt væk, indtil han nåede en mose, hvor kun nogle vildænder boede. Du er en grim fyr, sagde vildænderne. Men du kan blive her, når bare du ikke gifter dig ind i vores familie. Men den stakkels grimme ælling tænkte ikke på at gifte sig. Han ville bare gerne gemme sig i sivene, hvor ingen kunne se ham og gøre nar af ham. En dag kom to trækgæs flyvende. Hør, kammerat, skreg de. Du er så grim, at vi godt kan lide dig. Vil du ikke være trækfugl ligesom os?
De fortalte ham om en vidunderlig mose, ikke langt derfra, fuld af søde hundgæs. De vil elske dig, lovede de venlige gæs. Men lige det, de tre fugle fløj afsted, lød der et frygteligt bang, bang af geværskud i luften. Ællingens nye venner faldt døde ned i sivene, og vandet blev blodrødt. Med det samme kom jæger og jagthunde plaskende gennem mosen. Den stakkels grimme ælling var forfærdet, men der var ikke tid til at gemme sig i sivene. En hund åbnede sine kæmpe kæber og blottede sine skarpe tænder imod ham. Men lige da den skulle til at bide ællingen, vendte den sig pludselig og løb væk. Jeg er så grim, at selv hunden ikke gider bide mig, tænkte den stakkels ælling. Han vidste ikke, om han skulle være glad eller bedrøvet. Vinteren kom og blev så kold, så kold. Vandet frøs til, og en nat frøs ællingen fast i isen. Der sad han, indtil det blev morgen, og en bondemand fik øje på ham. Han slog isen i stykker med sin træsko og bar ællingen hjem for at varme ham ved kaminen. Men ællingen var rædselsslagen. Han flagrede op i mælkespanden, så mælken skvulpede ud i stuen og landede til sidst i smørtruget. Bondekonen var rasende og jagede ham ud i kulden. Tilbage i mosen tilbragte han en lang og ensom vinter og kæmpede for at overleve. Endelig smeltede sneen væk, og lærkerne begyndte at synge. Det var forår, og ællingen løftede sine vinger. De var større og stærkere end før, og bar ham højt op i luften. Før han vidste af det, befandt han sig ved en yndig sø, omringet af syrener og æbletræer. Tre pragtfulde svaner, hvide og yndefulde, kom svømmende. Deres skønhed fyldte ællingen med fortvivlelse. Jeg er så trist og grå. De vil hakke mig ihjel, tænkte han. Men måske er det bedre at blive slået ihjel af disse kongelige fugle, end at blive hånet og foragtet og sulte ihjel. Han bøjede hovedet i fortvivlelse. Men da så han pludselig sit eget spejlbillede i vandet og fik et chok. Hans grimme fjer var nu snehvide. Hans nakke var bøjet og slank. Han var blevet en svane. De andre svaner svømmede over til ham. I stedet for at bide ham, strøg de ham med næbet. I nærheden råbte nogle børn af glæde ved synet af ham. Der er en ny svane, råbte de og kastede nogle brødkrummer til ham. En gang var jeg en grim ælling, sagde han. Og nu er jeg den smukkeste af alle fugle. Men fordi han vidste, hvordan det føltes at blive afskyet og tyranniseret, var han aldrig ond mod noget andet væsen, og blev den prægtigste svane, man nogensinde havde set.